Hej og velkommen til den her video med sammen med Bertram. I den her gang vil jeg forklare det økonomiske system, og her har vi en model, der viser sådan meget overordnet i forskellige aktører om hvordan pengestrømmen er i Danmark. Og vi kan starte med husholdningen, som Mathilde rigtig gerne vil vise. Okay, hvis vi starter med husholdningen, så ens forældre for eksempel, og også en selv, får jo løn fra virksomheder, og der skal vi så betale skat til den offentlige sektor, og når vi har betalt skat til den offentlige sektor, så kan resten af de penge, man har tilbage, bruges til at købe ting fra virksomheder, og man kan også købe ting fra udlandet. Så på den måde går det på kryds og tværs. Nu. Yes, så har vi den offentlige sektor, som giver penge til den finansielle sektor i form af opsparing. Samtidig giver de også løn og overførselsindkomster til husholdningerne. Det kan være i form af dagpenge, SU eller andre overførselsindkomster. Så har vi virksomheder, og det de gør, det er, at de kan låne penge fra finansieringssektoren til deres egen virksomhed, hvis de nu gerne vil lave en opstart på en firma. Og så kan de også bruge finansieringssektoren til at putte penge ind, og simpelthen lave en opsparing i finansieringssektoren. Og så med den offentlige sektor, så den måde de så giver penge til den offentlige sektor på, det er gennem deres skatter og afgifter, f.eks. sukkerafgiften eller moms. Og så den måde de så får penge af den offentlige sektor, det er gennem varekøb. Der kan de, for eksempel, hvis nu den offentlige sektor gerne vil købe en masse store, så kan købe det af virksomheder. Og så det går så over til husholdninger, hvor de får penge gennem husholdninger, gennem køb. For eksempel hvis nu en familie gerne vil have et nyt bord til at spise, så kan de også købe det af virksomheden. Og så det de også giver til husholdninger, det er løn og profit. Og så ud til udlandet, det er så med at de kan eksportere varer, og de kan importere varer. Og det er den måde, at pengene bevæger sig der. Og så er der også den sidste med, at de kan investere sig i sig selv og sådan udvikle deres eget virksomhed. Ja. Så har vi så udlandet, og de er meget enkle. Altså der er husholdningerne, de vil meget gerne give penge til udlandet, men udlandet, de er sådan lidt sådan, det ved jeg ikke, de udnytter dem bare lidt. De vil gerne få, men de vil ikke give noget. Og så det hænger så sammen med virksomhederne med, at virksomhederne kan både købe fra udlandet og få fra udlandet, og på den måde import-eksport. Det leder så over til den finansielle sektor. Den finansielle sektor, det er ligesom dem, der holder penge, det er bankerne. Og de holder pengene for, altså lad os sige, virksomhederne og husholdningerne og staten. Og så med de her penge, som de holder for folk, så kan de ligesom udlåne til andre folk. Altså så for eksempel, hvis du gerne vil have et nyt hus, så kan du låne nogle penge af den finansielle sektor.